Ja. Godmorgen Ole, godmorgen Henrik, godmorgen Lisa. Vel mødt. Det er jo den hårde kerne, der er her. Jeg starter bare med at dele skærm, og så kan vi gå i gang. Den dernede. Sådan der. Så i dag, sidste webinar, det har været en fornøjelse. Det har været spændende, lærerigt, gode spørgsmål. Håber jeg også har nogle i dag. Vi kører hurtigt over introduktionen, den har vi været igennem, og så tager vi de sidste, altså B9, B10 og B11. Jeg har lidt slides med definitioner og sådan i dag, har jeg fået feedback på, at det var meget rart, og så slutter vi af med en Q&A. Instruktionen, vi springer lidt hurtigt over. Karen kunne desværre ikke være her i dag. Hun blev kaldt til lægen. Så var der systemet. Så det kan godt være, at lige er lidt langsomt om at svare på det der Q&A, men det håber jeg, det går. Jeg er med her. Jeg er nødt lige at hoppe på. Hej Lauke. Hej, jeg er med. Jamen, så kan jeg godt lige vise slidet, fordi Karen skulle til lægen, så hende har vi ikke fornøjelsen af i dag, men til gengæld så har jeg taget Lauke, vores CEO, med her. Så jeg kan forhåbentlig stoppe mig, hvis jeg snakker lidt for hurtigt. Så ja, vi har softwaren, og så dykker direkte i oplysningskraven. Så hvis vi går ind i softwaren, så jeg igen logger ind på vores account, hopper ind, så er vi nået til B9, så det er sundhed og sikkerhed. Og så tager så lidt oplysningskravet. Så det man oplyser på, det er for eksempel arbejdsulykker, så det er i forbindelse med arbejde både fysisk og psykisk, og det bliver udregnet som en frekvens. Sundhedsproblemer, altså misbrug, fysisk inaktivitet, kostvaner, stress for det med at skille med konen og lignende, altså det er ikke arbejdsrelateret. I forhold til, altså man må gerne estimere arbejdstimer, det skal ikke altid, men der er kommet en ny EU-lov, ikke, når man skal rapportere arbejdstimer, men der står man godt med at estimere det. Så der er et eksempel, så hvis man siger, at man arbejder 20.000 timer årligt før ansat, så det er 80.000 timer. Hvis man så har tidsregistreret, altså 3 arbejdsulykker, så vil frekvensen så være 3 divideret med 80.000 gange 200.000, 7,5 per 100 ansat i det år. Og så kan man så sige 200.000, men det er fordi, vi skal kunne måle det på tværs af EU. Så ja, igen, det var rart, at vi kommer til at kunne sammenligne dataene med de her rapporter i forhold til tidligere, hvor folk bare nærmest har famlet i blinden, og ellers så har de brugt sådan mere internationale standarder som SASB og GRIN. Nu får vi noget, der sådan virker for hele EU. Måden man regner det på, lige spændt formel på her, så antal registrerede ulykker i rapporteringsåret, og så det fulde antal medarbejdere ganget med 2.000, og så har vi 200.000, og så har vi frekvensen. Her, hvis vi dykker ned i SG Cloud, der har vi så ikke haft nogen, heldigvis, men vi har ikke haft nogen registrerbare arbejdsulykker, og der har heller ikke været dødsfald i forhold til arbejdsrelaterede skader eller sygdom. Så det er meget rart. Jeg tror mere, det gælder for produktionsvirksomheder. Jeg var en produktionsvirksomhed, der var sgu tit nogen, der fik hænderne i klemme, ikke? Men da der så blev fokus på det, man begyndte at måle på det, så faldt altså sygefraværet også arbejdsskaderne. Så jeg synes, det er en god idé at have med. Igen, hvis man har noget, man kan lægge dokumentation på, det kunne være, at man havde sådan en caching board, der hedder caching i Lean, der vi har det der caching board, før man starter en arbejdsdag, så mødes alle foran tidsregistreringsbordet, og så gennemgår man det. Det kunne være, at man har noget data derfra, og så kan lægge på. Man kan også lægge noter igen, og selvfølgelig så er der AI-assistenten. Marker den som udført, og den er færdig. I B10, der kigger vi ind på aflønning, overenskomst og uddannelser. Der er igen en lille smule slides til, hvis vi dykker ned i den. Så minimumsløn, altså i Danmark, der er rimelig hurtigt at google, jeg tror lige nu ligger den på nogle 130 i minimumsløn, men den kan jo så være forskellig fra land til land. Bruttoløn, det er så inklusiv basisløn, bonusser, fri bil, forsikringer og sundhedsprogrammer.
Og der udregner man så den gennemsnitlige løn, enten på ugelig eller årlig basis, og det er jo så bruttoløn divideret med antal uger. Det skal lige siges, at vi kommer til at lægge de her videoer op, så hvis man, I kommer til at kunne se slidesene igen. Igen så har vi et threshold. Ved de andre, der har det været mere end 50 medarbejdere. Nu har vi altså mere end 150 medarbejdere. Så hvis man har mere end 150 medarbejdere, hvis man har mere end 150 medarbejdere, så skal man rapportere på lønforskellen mellem de kvindelige og mandlige ansatte. Og det vil så være den gennemsnitlige løn for de mandlige ansatte, minus den gennemsnitlige løn for de kvindelige ansatte, divideret med den gennemsnitlige løn for de mandlige ansatte, gange 100, og så har vi den procentvis lønforskel. Overenskomsten, jamen det dækker alle i den pågældende sektor, og det er uanset om man er medlem eller fagforening alt. Så man tager de antal ansatte, der er dækket overenskomsten, antal ansatte i alt, gange med 100, og så procenten. Den næste her, den synes jeg er nice. Det er uddannelsestimer. Så det refererer så til færdigheder og kompetencer. For os så er det meget i forhold til SKE, det er i forhold til cybersikkerhed. Så det er både formelle kurser, det kan være, at man har fået erhvervshuset tildelt nogle kurser. Det kan tidligere være meget digitalisering, nu kommer der ESG efteruddannelse, ikke? Men det kan også bare være i forhold til, nu er vi vokset helt vildt, ikke? Uddanner vi medarbejderne. Og den her opgørelse kan også estimeres på estimater. Men jeg anbefaler inden i softwaren at prøve at kvantificere det så meget som muligt. Hvis vi går ind, så for os her, ESG Cloud, vi aflønner ikke under mindsteløn i forhold til national lov, men vi er så heller ikke omfattet af kollektive overenskomster. Det er meget normalt med vores størrelse, og lige gået fra startup til scale-up. Men vi oplyser alligevel, selvom vi ikke skal, at vi har ikke nogen lønforskel på mændelige og kvindelige ansatte. Igen, vi fokuserer meget på at være transparent. Og igen her med træningstimerne, det giver jo sig selv, som en frontløber inden for ESG-rapporteringer og med AI og hvad vi ellers har. Der er mange træningstimer. Men i det er vi i 2024 ikke dokumenteret det. Så har vi heller ikke valgt at oplyse det. Så derfor så står den tom her. Min den har været ret høj, skal jeg lige sige. Og så igen kan man sætte dokumenter på, noter, og man kan spørge chatbotten. Hvis vi tager den sidst men ikke mindst, domme og bøder for korruption og bestikkelse. Den her, den er kun obligatorisk, hvis man har domme eller bøder for korruption og bestikkelse. Men jeg plejer at sige, at den er nice at tage med. Især hvis du ikke kun opererer i Danmark, det er sådan mere eller mindre alment, at vi ikke gør det. Men lige så snart du kommer til Tyskland, Spanien, længere ud, så skal du opgive det, når du får de her kontrakter. Og det ser også bare godt ud på ESG, jeg kan godt lide det. Siden du har en virksomhed, så kunne sige sådan, jamen siden 2002, eller der har virksomheden hverken haft bøde eller domme for korruption eller bestikkelse. Jeg synes, det her med en stærk governance-struktur, det er vigtigt at vise, også i forhold til bæredygtighed, med at vi skal have sådan en top-down commitment, så er styr på governance-delen. Så vi kan så oplyse, som jeg fortalt, vi har ikke nogen domme eller bøder for korruption, sanktion, antikorruption, bestikkelse, men vi har også et stærkt fokus på at overholde det, walk the talk. Herudover så har vi så en personalehåndbog og et adfærdskodex, så vi har ret meget dokumentation på det område. Igen, markeret som udført. Jeg kunne godt have lagt de her dokumenter til adfærdskodex. Det har nok ikke været helt dumt. Men nu er rapporten færdig. Vi har udfyldt alle sammen. Jeg har lidt glemt at trykke nogle af dem færdige. Men jeg kan stadig eksportere den. Det gør ikke nogen forskel. Så jeg eksporterer den, og så lad os sige, at jeg eksporterer den som en zip-fil. Så bliver den downloadet som zip-fil. Jeg kan også vælge at eksportere det som en Excel-fil, så bliver den downloadet som en Excel-fil, og inden længe så kommer man til at kunne downloade det ud i flere formater også.
Jeg tror, vi er igennem alle 11 på de her. Det har sgu været spændende. Jeg ved ikke, om der er nogle spørgsmål. Jeg håber ikke, at jeg snakker alt for hurtigt i dag. Jeg prøvede sådan, også lige tog et glas vand i mellemtiden, så der var lige ro til at tænke. Ja, jeg kan sige, det med uddannelse, det arbejder jeg for på dokumenteret. Det er bare sådan en mindre ting. Og så en anden ting, du siger, vi kommer med en færdig rapport. Det er korrekt. Vi er tæt på. Der går lige 2 uger, så har vi den på. Og grunden til, at vi ikke har den før nu, det er faktisk, fordi de fleste af vores kunder har valgt at tage det, som Martin har vist, og har taget regnearket, og så lavet deres egne. Så er der et spørgsmål faktisk. Ole? Og lige skal unmute ham. Ja, okay. Allow mic. Sådan der. Hey, har du gjort det også? Jeg har ikke... Jeg kan ikke slå ham til. Nå, nu tror jeg det ikke. Kan I høre mig nu? Ja. Ja, godt. Martin, du snakkede om sundhed. Altså ikke arbejdsulykker, men sundhed. Kan du ikke lige prøve at fortælle igen, hvordan vi kan lave sundhed om til data og lægge i rapporten? Jo, altså en jeg oplevede ved en tidligere arbejdsgiver, jeg synes det var nice. Det var lidt ligesom da vi var, da vi var lille, eller det var i hvert fald på vores køleskab, da vi var lille, så havde vi sådan nogle smiley emojis, og så skulle vi klikke på, altså pege på dem, hvad humør man var i. Det er en måde, hvorpå man kan se det, så hvad humør medarbejderne kommer i, hvordan er trivelsen. En anden måde, man kan se det på, det er for eksempel sygefravær. Hvis der er meget sygefravær, for eksempel socioassistenter i det offentlige, de havde et højt sprung op på 12% eller sådan noget, ikke? Det kan være et faresignal. Ja. Vi har også, jeg håber, du svarer på spørgsmål, Ole, ellers så er du velkommen til at komme igen. Vi har fået også en anden i forhold til, hvornår er deadline skæringsdato for at publicere den færdige rapport. Der er ikke nogen på VSM1, der skal bare følge regnskabsåret, men på det lovpligtige direktiv, så følger det årsopgørelsen, som du offentliggør, og det skal revisionsgodkendes, ligger i årsrapporten. Så derfor så vil det typisk være 5 eller 6 måneder efter. Kan du huske det, Lauke? Det kan jeg faktisk ikke. Det skal jeg slå. Jeg tror, hvis man har almindelig regnskabsår, så er det i maj, man skal offentliggøre. Ja, det er rigtigt. Ja, det er korrekt. Ja, så det vil så være skæringsdatoen. Korrekt. Yes. Har I været omkring biblioteker og så videre? Ja. Altså dokumenter og chatbot. Jo, altså vi har faktisk den ene af dagene, hvor vi dykkede ned i fint. Jeg har ikke været med hele vejen. Jamen, det er fint. Det er okay. Ja. Der dykkede vi ned i det, men vi har ikke kigget på for eksempel værktøjer. Jeg skal ikke blande mig i flowet. Det er sådan bare lige en tanke herfra. Det er okay. Altså må man jo skrive til os, så man får det vist. Det er vel det, vi også gerne vil. Ja. Godt. Tusind tak, Henrik, fordi du har siddet med hele vejen. Det var en fornøjelse. Fedt. Dedikeret. Godt. Var det? Ja. Ja, okay. Lad os stoppe 5 minutter før, så få en god kop kaffe. Det er godt. Tak for nu. Tak for nu.